Take one. Yeah. Allerførst skal vi sige noget, når vi munke. Og det er Namo Tassu, Bhagavato, Arahato, Samma Sambuddhassa. Er værdig. Fuldstændig komplet. Og perfekt selvoplyst. Er den velsignede Buddha. Det er sådan en slags universel introduktion til hver gang, man snakker Dhamma, Buddhaens lære, til lægfolk, eller hvis man skriver det ned, så siger man den intro som regel tre gange, men vi nøjes med én gang den her gang. Det er det groppe af i dag, lyset er ikke det bedste. Det er den første gang, jeg kører med det her system her, nyt kamera og wireless mikrofon og sådan noget, og så jeg undskylder for den dårlige billede- og lydkvalitet. Men det er fordi, at jeg er en amatør ude i det her filmeri her. Der kommer katten. Den er nysgerrig, den skal ud og se, hvad det er, jeg har gang i her under træet. Jeg håber også, at der er andre, der er nysgerrige derhjemme i Dannevang. Jeg har gennem længere tid leget med tanken om at lave et program, sådan et kvarter hver søndag. Da jeg var ung, der var sådan noget i radioen, der hed Carlsens Kvarter. Så det bare skulle bare være et kvarter. Og så skulle det hedde DR derinde. Sådan lidt i som spøj til Søren Ryges program, DR derude. For man kan sige, med hensyn til meningen med livet, som jo uden tvivl er at opnå varig lykke. Hvad enten er man en kat, eller man er en myre, eller man er en menneske, eller man er en gud, eller man er en engel, eller man er et spøgelse, eller man er en dæmon, eller hvilken som helst klasse af bevidst væsen man er, så beskæftiger de sig alle sammen kun med én ting, oftest uden at vide det egentlig, men det er at finde lykke i deres liv, i deres øjeblik her nu. Og det gør de så på mange forskellige måder. Nogle laver film, nogle mediterer, nogle jager mus. Og alle de ting kan også godt på en vis måde bidrage til lykke. Følelsen af lykke. Men det er ikke vedvarende lykke. Det er en forbigående lykke. Den kommer, og så går den igen. Hvor længe var den? Et øjeblik. Allerede når man tager skeen ud af munden, så den lykke, man har opnået ved smagen, den gode smag af soft ice, for eksempel. Så kom herop, fuldsmusen, så jeg kan se. Her er krædet. Den er allerede gået væk, når man tager skeen ud af munden. Så må man genskabe lykken. Og det går de fleste væsenes liv så ud på. Liv efter liv efter liv efter liv efter liv efter liv. Univers efter univers. At lede efter lykken i noget, man kan se, i noget, man kan høre, i noget, man kan smage, i noget, man kan føle, i noget, man kan tænke i bestemte bevidsthedstilstande, som man for eksempel får ved at tage stoffer, ved at snippe coke, ryge pot, drikke alkohol, tage piller, you name it, sex. Alt sammen er noget, man gør. Også det at gå på arbejde dag efter dag, år efter år, indtil man bliver gammel og grå og dør. Det er noget, man gør for at finde lykke. Så livet har altså ét formål. Og det er at opnå varig lykke. Er varig lykke mulig? Ja. Er varig lykke mulig i verden? Nej. Så har vi allerede fået kridtet banen godt op. Man kan ikke opnå varig lykke, sådan at man er lykkelig hele tiden, evigt i verden. Hvorfor ikke? Ja, der er to gode årsager til det.
dels forandrer verden sig. Den bliver til noget andet, end det den var, da man var lykkelig. Og da man er lykkelig over verden, over at have kontakt med verden, så siger det sig selv, at den der forandrende verden, den kan ikke blive ved med at gøre en lykkelig. Det andet er, at selvom vi fastfrøs verden, så den var som den, som man gerne ville have det, 100%, så forandrer man sig selv. Man forandrer præferencer og smag. Og det vil sige, at det, man kunne lide før, det kan man ikke lide nu. Vi har alle sammen prøvet at være forelsket i et eller andet, eller i en eller anden, og så se, at det driver over. At det kunne blive til noget helt andet lige pludselig. Det kunne blive til, fra at være dyb, dyb, passioneret forelskelse, så kunne det ganske få øjeblik skifte til dyb, dyb vrede og had. Ved kontakten med den samme ting, den samme person. Så det er meget, meget, meget flydende. Meget, meget, meget flygtigt. Der er dog noget uden for verden, der ikke er verden, der ikke er inkluderet i verden, der er uden for tid, der er uden for rum. Det er altså ikke et sted. Det begynder ikke, og derfor slutter det heller ikke. Det er ikke konstrueret. Det er ufødt. Det er uskabt. Det er ubetinget. Den tilstand, som stadigvæk er et objekt, man kan sanse med sindet, kalder vi nirvana. Nirvana på sanskrit, nirvana på pali, som er et sprog, oldindisk sprog, indoeuropæisk sprog, som kommer lidt før sanskrit, klassisk sanskrit, som vedderne og de fleste hinduistiske skrifter er skrevet på. De er meget nært beslægtede. Nibbana betyder simpelthen at gå ud. Ligesom et lys, der er gået ud, eller et bål, der er gået ud. Det var ørnen, der gav sit besøg med. Så kan væsnerne også gå ud. De kan gå ud af verden. Når de gør det, så frigør de sig selv fra den lidelse, der ufravigeligt iboende er forbundet med verden. På grund af dens impermanens. Når man går til nirvana, hvor går man så hen? Ja, det er et spørgsmål, som er sådan set absurd at spørge. Som er lige så absurd at spørge, som hvor ilden går hen, når den går ud. Ilden går jo ikke nogen steder, når den går ud. Den går bare ud. Den ophører. Nibbanang paranang sukkang, siger Buddhaen. Nibbana er den største lykke. Det sagde han ikke ud for sådan en eller anden form for romantisk idealisering af et eller andet utopia forbundet med overtro eller lignende. Selvom man skulle tro det. Nej, det sagde han ud for direkte personlig erfaring. Det kan man generelt sige om buddhister, tidlige buddhister i hvert fald, Theravada buddhister. De tror ikke på noget som helst. Og den holdning har jeg også selv. Jeg har engang været videnskabsmand, og jeg er sådan set stadigvæk videnskabsmand, og jeg bruger stadigvæk kritisk videnskabelig metode. Jeg nægter kategorisk at tro på noget som helst, jeg ikke selv har oplevet direkte. Med mit eget sind, med mine egne øjne, fyldt med min egen krop. I en tilstand, hvor jeg ikke var præget af hallucinationer, drømmelagtige tilstande, stoffer eller lignende. Så virkeligt som overhovedet muligt. Først da kan man bekræfte det og sige, jamen det er rigtigt nok, det findes. Nibbana findes. Det skal man jo ligesom finde ud af først, for at se, at der er et alternativ til verden. Og det alternativ,
kan ikke beskrives, fordi alt sprog er opfundet til at beskrive noget, der er i verden. Der er ikke noget sprog, der ligesom er opfundet eller udviklet til at beskrive noget, der ligger ud over verden, som transcenderer verden. Men man kan sige det med tre ord, selvom det sådan set kun er én ting, én singularitet, én enhed, én harmoni, så kan man sige, at det er en absolut frihed fra al lidelse, al stress, al frustration, al støj, al rastløshed, al perturbation, al forstyrrelse, af hvilken som helst karakter det end måtte være, indre eller ydre, mental eller fysisk. Den frihed, den fuldstændig totale åbenhed, den uskabthed, ukonstruerethed, ubetingethed, upåvirkethed, stilhed, er forbundet med en meget dyb følelse af fuldstændig fred. Fuldstændig fred. Det er ikke noget, som man, jeg tror ikke, man kan forstå det. Det kunne jeg i hvert fald ikke selv, som et menneske, som tager på arbejde hver dag, og som nu I sidder i den der komité, der skal evaluere Linds ansøgning osv. Det er svært at forstå, hvor dybt det egentlig kan stikke. Altså, det skal man have mediteret for at kunne forstå. Men et hvert væsen kan komme til at forstå. Et hvert væsen kan blive oplyst. Et hvert væsen indeholder kernen, frøet, til at blive oplyst. Og vil en dag blive oplyst. Oplysning, enlightenment, bodhi, som egentlig betyder det at vågne op fra illusionen. Vågne op til virkeligheden. Den virkelige virkeligheden. Det findes i et hvert væsen. Og det synes jeg er meget smukt. Altså, den kat, der går derover, den myre, der kravler dernede, og den ørn, der hyler derude, de vil også blive oplyst en dag, og I vil også blive oplyst en dag. Det er det eneste exit, der er for universet. Så kan man komme og sige, ja, jamen, det siger alle de andre religiøse fanatikere også. Ja, det er rigtigt nok, det siger de også. Men, og I skal sådan set ikke tro på, hvad jeg siger. I skal ikke tro på, hvad nogen som helst siger. I skal tjekke det af for jer selv. Det er den eneste vej frem. Ehi Paxico, siger vi. Kom og se. Kom og se selv. Undersøg. Lad være med at hoppe ned i nogen præmatur konklusion omkring, om det er godt eller dårligt, eller i hele taget, hvad det overhovedet er, før man har undersøgt det. Det siger jo sig selv. Det er for fejlbarligt. Hvor tit har man ikke oplevet, hvis man bare en lille smule kritisk, at man havde dannet sig ellers en meget, meget sådan solid, pålidelig opfattelse om ditten eller datten, og så opdager man lidt længere ned ad vejen, at det var altså ikke bare, det var bare ikke lige helt sådan, det var. Det var faktisk ret meget anderledes. Og for at sikre sig mod det, så skal man blive ved med at undersøge objektet, blive ved med at kigge på det, blive ved med at skubbe lidt til det, og prikke til det, perturbere det på alle mulige mærkelige måder, så man undersøger det, og finder ud af, hvordan er det i forskellige situationer, uden at danne nogen konklusioner over det. Bare kigger på det. Bliv ved med at kigge på det. Bliv ved med at reflektere over det. Hvor kommer det fra? Hvordan opstår det? Hvor går det hen? Hvad bliver det til? Hvad får det til at ophøre? Hvad får det til at opstå? Altså kausalitetsforholdet. Hvad er årsag og hvad er effekt? Det er meget vigtigt at forstå det, for at man kan navigere præcist i livet, frem mod den lykke, som er meningen med livet. Alle prøver jo en eller anden form for quick fix først. Vi kan lige sniffe en bane og skrue op for musikken, og ryge noget pot og se noget pornofilm og den slags ting. Det duer bare ikke. Altså, det duer bare ikke. Og det duer ikke, fordi at det varer ikke ved for det første. Og for det andet, så har det ubehagelige sideeffekter, som kommer lidt længere ned ad vejen, som ofte er forbundet med smerte, afhængighed, sygdom, økonomisk tab,
Så verden er besnærende. Ja, verden er besnærende. Det må man sige ja til. Især den, der er på film. Med alle de special effects. Men virkeligheden er sådan set endnu mere besnærende. Skal du snakke med, eller hvad? Nå. Og det er den, fordi at virkeligheden er virkelig. Den er ikke noget opstyltet. Nogle opstyltet forestilling, sminket og pudset af med specielle effekter osv. osv. Virkeligheden er sandheden. Her nu. Klak. Og det er der, at jeg synes, at det er vigtigt at fortælle den gode historie om, at det rent faktisk er muligt at gøre noget, både for en selv og andre, samtidig, så det bliver fordelagtigt for alle på den lange bane, uden at harme sig selv og uden at skade andre. Det er muligt. Det er muligt. Og hvis det er muligt, så er det vel det, man skal gøre. Alt andet er vel irrelevant, for at sige det pænt. På den måde føler man som buddhistmunk egentlig ret meget mere midt på banen, midt på vejen, på vej det rigtige sted hen, end man gør som læge og som lektor og som gymnasieelev og hvad man ellers kan beskæftige sig med. Hvor man der stadigvæk ligger en eller anden form for usikkerhed i, hvor det egentlig er, man er på vej hen. De fleste mennesker ved jo ikke, dybest set ikke, hvor er det, de kommer fra. Hvor var de henne, før de blev født? Og de ved heller ikke, hvor er det, de bliver af, når de dør. De har ingen idé om det. Noget mere problematisk. De har heller ingen idé om, hvad det var for nogle årsager, der førte dem derhen, hvor de kommer fra. Og de har slet ingen idé om, hvad det er for nogle årsager, der er, der fører dem derhen, hvor de er på vej hen. Umiddelbart efter døden. Det er de ikke noget som helst idé om. Det er en ret risikabel situation at være i, må man nok sige. Fordi man kan sådan set sammenligne det med at sidde inde i en bil, der kører, hvor man har bind for øjnene, og man har hænderne bunket på ryggen, og man kan ikke træde på bremsen. Altså, det skal jo gå galt før eller siden. Så kører man af vejen. Og det gør væsenerne også, når man kigger på den lange bane. Man får et langtidsperspektiv med. Den lange bane er vigtig at få med, fordi at, der er mange ting, der ser meget godt ud lige her nu. Sådan. Altså det der quick fixet, det ser meget godt ud lige her nu. Jamen jeg har det da skønt og behageligt, og jeg har aldrig haft sådan en fantastisk mental tilstand som lige nu. Men lidt længere ned ad vejen, så kan det godt pludselig se lidt anderledes ud. Og længere ned ad vejen, der kan bøtten godt fuldstændig vende. Og det, der før var så ud som om, at det var lykke og behag, det lige pludselig bliver til skrigende ulykke og ubehag. Og hvis det er det, det var, bliver ved med at være for de næste 300.000 universer, ja, så har man altså lavet noget, der var rigtig dårligt for ens selv. I den forbindelse er det jo værd at være klar over, at et hvert bevidst øjeblik betinger et fremtidigt bevidst øjeblik. Det vil sige, at man skaber sådan set sin egen fremtid. Man konditionerer den. Det er ikke kun sandt i buddhistisk forstand. Det er også sandt i kvantemekanisk forstand. At observatøren påvirker den tilstand, han observerer, så han således er medskaber af det eksperimentelle resultat, han kommer til at se. Han er medskaber. Det kaldes det antropologiske princip. Eller antropocentriske princip. Igen, det er som ikke noget, I skal tro på, hvad jeg siger. I skal undersøge det selv. John Archibald Wheeler kan jeg anbefale at læse, hvis man gerne vil vide noget om sammenhængen mellem kvantemekanik og buddhisme og det karmiske princip.
Nå, nu er vi lige tilbage til studiet her. Hvad fik dig til at tage din livsændrende beslutning? Ja, som sagt, jeg var, selvom jeg egentlig sådan set det ydre set udefra havde meget succes i mit liv, jeg var ansat ude på DTU på det tidspunkt som læge og forsker, og jeg kunne tage fra den ene af verden til den anden på forskellige konferencer og rejste meget og havde meget godt succes med min faglige verden. Og jeg havde også lige fået en lille søn og sådan noget. Men alligevel så var jeg ikke særlig tilfreds med min egen situation. Jeg var meget svært ulykkelig. Det hængte også sammen med, at jeg kunne ikke rigtig få mine kollegaer til at gøre sådan, som jeg synes, at de skulle gøre. Og det kan man jo så i øvrigt aldrig. Altså, det er ikke nogen situation, man kan reparere på. Man kan ikke reparere på verden, sådan at den bliver sådan, som man gerne vil have den. Og man kan sige, så længe man ikke vil acceptere verden sådan, som den er, lige her nu, jamen så udelukker man sig selv for at opnå en tilstand af lykke. Så udelukker man sig selv per se for at opnå en tilstand af tilfredshed. Fordi man er, verden er jo ikke, som man gerne vil have den. Og selvom man så prøver at vride verden over i en eller anden form, som man gerne vil have den, flap, siger den så, så flipper den tilbage igen. Eller også så bliver den til noget helt tredje, som man heller ikke vil have. Så det er en umulig situation, sådan set. Men ikke desto mindre er det alle menneskers livsstrategi, er at prøve at reparere, at bøje verden, sådan som at verden bliver sådan, som sindet gerne vil have, den skal være. Og det er en futil strategi, fordi at den er umulig. Så er en anden strategi. Det er at sige, jamen nu bøjer jeg sindet, sådan at det kan acceptere en hvilken som helst form for verden. Selv katte, der løber op og ned af skrænterne og forstyrrer. Det kan jeg godt acceptere. Det flipper jeg ikke ud over. Kollegaer, der ikke er, som jeg gerne vil have dem. Elsker, børn, lærere, tv-programmer og lignende, der ikke er, som man gerne vil have det. Mad, der ikke smager, som man gerne vil have det. Sex, som ikke er, som man ikke er, som man gerne vil have det, osv. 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 Alt sammen udtryk for, en, for noget, som er forbundet med lidelse og frustration, hvis man ikke kan acceptere det, men som ikke som er overhovedet ikke er forbundet med lidelse og frustration, hvis man godt kan acceptere det, som det er. Hvordan kan man så komme til at acceptere det, som det er? Ja, hvis man ikke vil have det. Hvis man ikke higer efter det. Så er det meget nemt at acceptere, fordi så hvad, uanset hvad der kommer og hvad der går, så er det okay. Så kommer det derovre, ja. Og så forsvinder det derovre, ja. Så kommer noget nyt derovre, ja. Og så forsvinder det derovre, ja. Hej. Og sådan, den tilstand er en meget fredfyldt tilstand. Hvor man snarere er observatør. Jeg vil ikke sige passiv observatør, men det er i hvert fald en helt anden tilstand at prøve eller at rende rundt og bakse med verden. Og ændre verden. Man ændrer verden, når man ændrer sig selv. Er det muligt at ændre sindet? Ja. Er det muligt at ændre andres sind? Nej. Det er i hvert fald meget svært. Det er også meget svært at ændre sit eget sind. Så det bliver renere, det bliver pænere, det bliver smukkere. Det kommer op på et højere niveau. Men det er muligt. Og det er derfor, vi skal gøre det. Og det er forbundet med en meget stor, dyb lykkefølelse. Fred. Følelse. Følelsen af at komme ud i det fri, i det åbne. Følelsen af at være blevet noget højere og noget mere. Og noget bedre og noget finere, end det blot at være menneske. En meget berigende følelse. Så man kan sige, at det var sådan set det, der fik mig til at tage
at sige, at jeg skulle være buddhistmunk. Det jeg tror jeg har gjort mange gange før, så vidt jeg kan se i den lange kigger, når jeg kigger bagud, så har jeg gjort det altså i 100.000 vis af gange før. Levet et halvt liv som civilperson og så et halvt liv som munk. Halvt liv som civilperson og halvt liv som munk. Så det er en gammel vane. En god gammel vane. Så der er altså noget betingning, der ligger meget langt tilbage. Og så er der en udløsende årsag af frustration. Og det er sådan set alt den udløsende årsag til, at man søger noget andet. Det er, at man jo oplever en eller anden form for frustration med det, man har. Uanset hvordan det måtte være. Så der er to sider af den der lidelse der. Den ene side er selvfølgelig, at den er forbundet med fysisk og eller mental ubehag, smerte, frustration. Et andet side er, at det er den, der skubber en fremad, der prodder en til at søge noget andet. Søge noget, der er højere. Søge noget, der holder. Det håber jeg var svar på det spørgsmål. Hvad lagde du bag dig i Danmark? Ja, i Danmark lagde jeg sådan set flere ting bag mig. Uanset hvad man laver, om man er filmskaber, eller fodboldspiller, eller læge, eller vaccineforsker, så har man jo en eller anden form for identitet. Og den identitet er man meget afhængig af, som ens, hvad skal man sige, professionelle liv, jobsidentitet, personlig identitet, familieidentitet osv. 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 Den lægger man fra sig, når man tager den her på, så siger man, jamen der er alle, om det er konger eller præsidenter, der bliver, og det sker ofte her i Asien faktisk, at konger de ordinerer senere hen. Det er der mange thai-konger, der er også konger her på Sri Lanka, der har gjort det. Og så smider man sin identitet fra sig. Ligesom man, og den følelse af meget stor lethed. Det er ligesom, at man går rundt i en indendørs, en meget, meget, meget tung, våd vinterfrakke, som også lugter dårligt af mug. Den tager man af og siger, niksebikse, nu gider jeg altså ikke den på mere. Og det allerede der bliver man eleveret en lille smule. Man kan mange gange sige, at når man går for det civile liv, helt taget når man går ind på den noble vej og forsøger at forfine sig selv via buddhistisk filosofi og praksis, så er det som, at hvis man kigger tilbage og reviewer sit tidligere liv, så ser det ud som om, at man kunne ligne til, at man har slæbt rundt på en masse tunge, gamle, beskidte tæpper. Og så er de der tæpper, der er altså nogen, der er inde i hovedet, kan man sige. Det er nogle mentale urenheder. Så efterhånden, som man får gjort tæpperne lidt renere, så bliver det sådan lidt nemmere at gå. Man kan sådan gå lidt mere oprejst og frit. Men så, når man begynder sådan, så skal man slippe på det tæppe. Ah, det tæppe, det behøver jeg altså ikke mere. Jeg behøver ikke penge mere, for eksempel. Jeg bruger ikke penge. Det må vi ikke. Vi må ikke håndtere penge. Det er en stor forskel. Så bliver livet altså allerede nemmere. Meget nemmere. Da jeg tog afsted, blandt andet, der bar jeg mine samlede skatteregnskaber ud. Jeg har også arbejdet i Røde Kors som selvstændig, og sådan noget. Sådan, der er en masse B-skatteregnskaber. Det er jo sådan altså 10 ringbind. Alt det der skattelort, kan jeg godt sige. Det gik jeg simpelthen ud og dumpede en container. Og sidenhen har jeg ikke haft noget som helst at gøre med det ubehagelige fænomen, der hedder selvangivelse. Nu er det jo noget nemmere. Men der følte jeg en meget, meget stor lettelse, da jeg så de der 10 ringbind gå ned i den container, og vidste, nu er jeg fri for det. Altså. Så det forlod jeg i Danmark, og det savner jeg ikke. Så forlod jeg selvfølgelig også kone og barn og bil og båd og alt, hvad man kan have af værtslige ting. Jeg holdt op med at ryge, flod cigaretterne og så videre og så videre. Men det er jo alt sammen nogle ting, som er så sådan set, selvom man kan klynge så meget til dem, og klyngning er altid forbundet med frustration, fordi at det, man klynger sig til, det forsvinder jo, det fordamper mellem fingrene på en, det løber ud som sand mellem fingrene på en, fordi at
Det er forbundet med impermanens, anicca. Så alle de ting, disse ikke-varige ting, det er også forbundet med en stor mængde lidelse. For eksempel når man skal betale forsikring, man skal betale reparation af sin bil, man skal fylde benzin på den, og vedligeholde hele det der cirkus der. Hele den tyrkiske musik, som man sådan pumper op ved at gå på arbejde, og siger, jamen, jeg bliver nødt til det. Det er en kæmpe befrielse at blive fri for. Jeg kan huske en gang, jeg var på vej ud på DTU fra Gladsaxe, hvor jeg boede i et meget dejligt hus ved Ullerslev Mose, og så kørte jeg ud af motorvejen, og så faldt solen sådan lige ind. Jeg kunne se alle de mennesker, der kørte ind mod København på arbejde, og jeg kunne se dem helt tydeligt, fordi at solen skinnede lige i ansigtet. Og så slog det mig, hold kæft, hvor ser de sure ud. Alle sammen taget sådan her. Og der var ikke engang kø. Og så gjorde jeg sådan, altså på at observere det der fænomen hver dag, og der kunne jeg sgu se, det var så sjældent, at jeg så en, der smilede, en, der grinede, en, der så ud, som om han havde det godt, eller hun havde det godt. Det så jeg stort set aldrig. Og jeg så jo i 100.000 vis af mennesker passere på den motorvej. Og det samme skete sådan set, når jeg kørte tilbage, skulle jeg også tro, at nu er de da fået fri fra arbejde, nu må de da være glade, nu skal de hjem til deres børn og holde fri og se tv osv. Nej, der så næsten endnu mere sure ud. Vi siger, at det civile liv herunder livet med at gå på arbejde, det er en støvet vej. Mens det noble liv, det er ude i det åbne. Det støvede har ligesom to betydninger, kan man sige. Et er, at det rent fysisk er støvet, man skal gøre rent og den slags ting, og det støver, når man kører rundt osv. Men det er også støvet forstået på den måde, at det er forbundet med mental urenhed. Der er støv i sindet, så at sige, og det får man ikke ryddet ud. Det bliver man kun mere og mere støvet af. Så støvet har altså også en overført betydning. Mens det er ude i det åbne, der får man gjort sindet rent, og så får sindet den karakter, at det bliver lysere. Sindet er dybest set en form for stråling, altså en form for lys, kan man sige, sådan meget nede på det fundamentale niveau, som kan se alt. Percipere alt, forstå alt. Det er os, der forurener det med alle mulige mentale urenheder, som gør, at lyset ikke kan se ud. At bevidstheden ikke kan se alt, forstå alt i et øjeblik. Og det er, når man begynder at få renset nogle af de interne urenheder ud af sindet, ud af hjertet. Det er der, at Mona Lisa-smilet stille og roligt begynder at brede sig helt om bag ørerne. Det er ikke ved at tage noget op. Det er ved at lade noget gå. Jeg behøver ikke det mere. Jeg behøver ikke holde fast i det mere. Klynge mig til det mere. Det er der, at smilet starter. Det er der, at smilet ender. Hvad har du opnået? Ja, jeg kom længere frem på banen mod nirvana. Jeg er blevet tilfreds menneske. Jeg kunne ikke, altså hvis nogen kom til mig og sagde, du får 33 milliarder dollars og 200 blondiner og 24 sportsvogne plus en ubåd og en helikopter, hvis du lige vil gøre det og det, det, så siger jeg, ej, ved du hvad, hvorfor gør du det egentlig ikke selv? Fordi jeg har altså ikke brug for alt det der kramfitterknæs der, du snakker om. Men hvis du gerne vil have det, så må du gerne, altså, du må gerne tage det. Og det mener jeg egentlig meget alvorligt egentlig. Og det er fordi, at ikke kun fordi, jeg bor et meget smukt sted. Det er fordi sådan set, at jeg kan se, at det ligger inden for rækkevidde, at opfylde den mission, som jeg kan forstå, set ud fra den lange bane, at der
missionen med det her liv. Det er muligt for mig, at jeg selv kan afgøre sagen. Jeg er ikke afhængig af nogen andre. Og man så satte mig op på Mars, så kunne jeg stadig ikke gøre det. Og det er jeg svært tilfreds med. Svært tilfreds med. Hvad siger du, fusmusen? Siger du miau? Det har jeg aldrig sagt før. Det er svært tilfreds med. Jeg vil sige, jeg er blevet meget mere lykkelig. Jeg kan huske en gang, jeg gik ud på DTU, og så kom jeg hjem. Jeg var ellers, da jeg var barn, der var jeg sådan forholdsvis munter fætter, der ofte gik rundt og nynnede, sådan, altså, hvad der nu var yndlingsmelodien på det tidspunkt, og fløjtede. Og så en dag, da jeg havde gået på arbejde i 10 år der som læge, så tænkte jeg, det var sgu da mærkeligt, Jan. Altså, hvorfor synger du egentlig aldrig mere? Hvorfor nynner du egentlig aldrig mere? Altså, hvor er det egentlig blevet af, den muntre fætter der? Hvor er han gået hen? Hvorfor er du så sammenknyt? Og den muntre fætter, han er ligesom kommet tilbage på banen. Og det er jeg glad for. Det er jeg glad for. Så er der ingen tvivl om, at jeg er blevet mere lykkelig menneske. Jeg er også blevet klogere. Og jeg kan sige, at jeg har fundet en betydelig grad af indre ro. Alt sammen, det er både det med at være tilfreds og være lykkelig, og have fundet indre ro og fundet fred, og det med at være tilfreds, det er jo oscillerende tilstand. Altså, det går sådan lidt op og ned, men det kan jo så gå op og ned hernede, men det kan også gå op og ned heroppe. Og der er det vigtigt ligesom at se, at det går den rigtige vej, ikke? Det går den rigtige vej, selvom det går lidt op og ned fra dag til dag. Og så, altså, når man kommer lidt højere op på oscillationerne, så bliver for det første oscillationerne bliver mindre. Så det oscillerer mindre på de højere niveauer. Og det andet er, at man bliver mindre følsom over for oscillationerne. Og man så er i dårlig humør den dag, og godt humør den næste dag, og så driller det lidt, og så ved det ikke, og så lykkes det ikke rigtigt, og sådan noget. Og så er der dårlig lydkvalitet, og solen vil ikke skinne, så der kan komme ordentligt lys til filmoptagelsen her, og sådan noget. Ikke? Det bliver man mindre følsom overfor. Man får mere sindslig vægt. Upekka. På Bali, som er som kan blive meget ligevægtig. Fængslet er jo ikke derude i verden. Altså når man er, hvis man føler sig indespærret eller føler sig ufri på den ene eller den anden eller tredje måde, så skal man ligesom, så fører tråd af de fleste mennesker, det sagde jeg i hvert fald i mit civile liv, jamen det er de andres skyld, og det er verdens skyld, og det er omstændighedernes skyld. De er ikke, som jeg gerne vil have det, og jeg kan ikke få dem låst op, jeg kan ikke få låst verden op, sådan at den bliver sådan, som jeg gerne vil have det. Og derfor så ser det ud, som om fængslet er derude i verden. Men det er fængslet ikke. Indespærringen er ikke derude. Indespærringen og trammerne er herinde. Og de trammer, netop fordi de ikke er synlige, fordi de ikke er konkrete, så de er meget, meget sværere at bryde ned, og meget stærkere, end hvis de var lavet af 33 km rustfri stål og jernarmeret beton. Men det er jo ikke noget argument for ikke at prøve. Og man kan altså over tid, kan man få de indre trammer filet over. Selvom man får tilbagefald og så videre og så videre, så får man altså filet så meget igennem, at man til sidst kommer ud. At man til sidst kommer fri. Hvor er der henne, fuldsmålen? Når du kravler op i træet. Nej, hvor er du en dygtig kat. Jamen, nu kan det komme ned. Jeg skal lige hjælpe min kat ned her. Det er jo ikke min kat, vel? Det er jo, den er ikke engang sin egen. Kom her, Fusmus, så skal far tage dig. Nej, jo, kom her, Fut. Kom her.
Kom nu her, din tosk. Ja, nu fik jeg dig. Miau. Fusmusen. Nå, skal vi så se, hvor meget kamera der er tilbage her? Jo, vi kan sgu godt tage noget mere her. Altså det fængsel, man skal bryde ud af, det er altså et mentalt fængsel. Det er ikke et fysisk fængsel. Det levner også nogle muligheder, og det giver noget at skifte perspektiv, hvad det er, man skal prøve på. Fordi at hvis det er et mentalt fængsel, så skal man altså bruge sindet. Og man skal ikke bruge nogen sav. Og det er her, buddhismen kommer ind, fordi den sådan set er en kogebog til at bryde ud af det fængsel, der er derinde og der herinde. Og det er en meget velafprøvet kogebog. Den er blevet prøvet af 10.000 vis, ja, det er stærkt underdrevet, det er blevet prøvet af uendelig mange individer før os. Og alle dem, der er kommet ud, de har fortalt, at det er rigtigt nok, man kan godt komme ud ved at bruge den metode. Det er faktisk den eneste metode, man kan komme ud med. De siger alle sammen det samme. Jamen, vi perfektionerer de 37 tilstande, og så kom vi ud. De kom alle sammen op ad bjerget, den samme vej. Det sidste stykke i hvert fald. Det første stykke op ad bjerget, der kan man komme mange. Der er sådan set lige meget, hvilken vej man går. Bare man går opad. Om man gør det med kristendom, eller med hinduisme, eller med islam, eller hvad man gør det med, spiller ikke så stor en rolle. Men hvis vi snakker om oplysning, enlightenment, så er der kun én vej. Og det er kun den måde, man ligesom bryder ud af fængslet, sådan at man ikke risikerer at blive sat ind i fængslet igen på et senere tidspunkt. Det vil sige, sådan at ens befrielse er irreversibel. Det er en vigtig detalje, især på en lang bane. Man kan godt komme op på de højere eksistensniveauer ved andre filosofiske systemer, men de er ikke nogen garanti for, at man ikke vil falde tilbage til den menneskelige tilstand, eller noget, der laver en menneske. For eksempel en kat, eller en myre, eller en fisk, eller en langurm-abe. Ja, jeg tror sgu ikke, jeg vil sige. Altså, jeg vil sige, den her film skal jo ikke handle om mig, fordi at for det første er der slet ikke nogen person, mig, jeg, ego, personlighed, eller noget i den forstand. Så den kan jo ikke handle om noget, der ikke er der. Det vil være meget svært. Den skal handle om, synes jeg, hvordan man kommer længere frem på den bane, som vi alle sammen prøver at komme frem på, som hedder, hvordan opnår jeg varig lykke på en måde, som ikke skader andre. Det synes jeg er en god historie at fortælle. Fordi det rent faktisk er muligt, dels at fortælle den, og dels at komme længere frem på den bane. Det troede jeg, da jeg var yngre. Jamen, hvad nu hvis jeg, når jeg bliver læge, så kan jeg jo helbrede folk for deres sygdom, så må de da blive lykkelige, og så må de da holde op med at lide. Det er altså en meget naiv forestilling, fordi man holder ikke op med at dø, man holder ikke op med at blive syg, man holder ikke op med at blive gammel og grim og dum ved lægekunst. Altså, det kan man ikke. Hverken piller, kirurgi eller plastikkirurgi kan gøre en lykkelig. Det kan ikke lade sig gøre. Selvom de kan godt løse sådan nogle konkrete problemer lige her nu, som kan sådan, virke meget pågående, men på den lange bane, der skal man altså et spadestik dybere ned end lægevidenskab. Og også videnskab i klassisk forstand. Man kan ikke blive lykkelig via kemi, kvantefysik,
musikvidenskab eller filmvidenskab for den sags skyld. Ikke varigt lykkelig. Man kan godt blive kortvarigt lykkelig, forbigående lykkelig. Men det er jo en kort fornøjelse, som vi har været inde på. Og så vil jeg så lige slå et slag for dokumentaren, fordi jeg synes dokumentaren, i og med at den er en dokumentar, er noget, der er virkeligt. Der sparker den altså røv på en helt anden måde end det forestillede. Altså dramaet, fiktionen. Fiktionen er en professionel løgn, simpelthen. Det drama har jo aldrig udspillet sig. Det er jo en totalt kunstig opstillet situation, perfumeret op med special effects osv. En meget professionel lavet illusion. Og jeg ved godt, at man kan lave en illusion, som siger noget om virkeligheden. Ja, det er rigtigt nok. Men i sidste ende, så synes jeg, det står meget stærkt, at lade virkeligheden tale for sig selv. Den virkelige virkelighed. Den slår altså hårdt, synes jeg. Og det synes jeg, man skal lade komme til tale. Fordi der er nok af den, og den er rigtig spændende, synes jeg. Man behøver ikke gå ind i biografen for at blive underholdt. Man kan godt blive underholdt ude i den virkelige virkelighed. Man skal bare kigge lidt bedre efter. Så er der masser af drama. Især når man kommer lidt højere op og kan se lidt mere. Og kan se lidt længere med lidt større perspektiv. Også tidsligt set. Så kommer dramaet frem i sin både frygtindgydende og betagende smukhed. Godt. Tror jeg, vi har fået nok for i dag. Tak for opmærksomheden.